Hej alle sammen og velkommen til denne video. Det her er den allerførste video jeg lavede, hvor jeg snakker i. Yep. Og måske har I ikke lagt mærke til, at der er kommet en ny update i Brookhaven. Ja, og jeg er VIP. Prøv at se, det er hvad der er kommet. Den er kommet, men I skal nok lige lukke ørerne. Yep, frygteligt ud. Og så den her også kommer, der står Brookhaven på. Og jeg farver den grøn, fordi det er min yndlingsfarve, men jeg kan ikke farve den. Og så der er de her. Og de her updates, den her update vil nok aldrig have kommet, hvis den nye ejer Brookhaven. Og prøv at se, nu kan man også få det røde keycard i det her. Så det går i det her rummet. Yep. Keycardet. Og så kan man bruge det til at gå ind i en elevator. Oh yeah. Oh yeah. Og jeg fandt også pengeboksen. Og den åbner, så man kan røve den. Alle vil kunne røve dine penge på. Jeg fik et eller andet. Hej. Jeg kan prøve lige tilbage. Jeg elsker sådan den musik. Det er så sejt. Oh yeah. Det er min ven. Yep, det er min ven. Og hvem er hende der? Hvem er hende der? Hvem er hende? Det er også bare lige meget. Jeg ved bare ikke, hvorfor jeg har fundet den. Jeg slettede den. Hvem end der har sendt den til mig? Undskyld. For at slette dine ting. Hvor er min ven stå? Alle har seriøst news. Bortset fra dem der derovre. Kan I se dem? Like og subscribe, hvis I kan. Det er elevatorsangen. Prøv at se. I ved nok bare, hvor den en af de nyeste opdater. Prøv at se, det her er også. Yep. Men for det sammen. Men husk, inden I går, så like og subscribe. Farvel.